Vi er i gang med at lave et nyt bed i en del af vores have. Som I kan se herovre bagved, så er vores brændeskur, der har haft besøg af stormen Dave. Men det er et helt andet projekt, som vi ikke lige kommer ind på nu. Det er til senere på året. Lige nu kører jeg over i den del, hvor vi gerne vil have, at vores nye blomsterbed skal være. Og for at det kan komme godt fra start, så skal vi have fjernet en masse både græs, men også næringsrig jord. Især de vilde blomster, de er vilde med, når det er mager jord, vi sår dem i. Trille hjælper, som I kan se. Det har hun gjort hele vejen igennem. Det er herligt. Hun elsker, når vi er udenfor. Bedet bliver stort. Godt 20 meter på den ene led og 13 meter på den anden led. Så der bliver lidt at se til. Vi kommer til at dele det op i små sektioner. Nogle af sektionerne vil komme til at have nogle af alle vores frøblandinger, og andre vil vise enkeltarterne, som vi har på vores webshop. Som I kan se, så står der nogle frugttræer tilbage derinde i det øverste hjørne der. De er simpelthen for store at flytte i den her omgang, dem flytter vi til efteråret. Grantræerne fælder vi også, de to store, der står der. Der er vist der 3, og dem vil vi ikke have, at de skal skygge for bedet. Jorden er blevet til volde rundt omkring. Bedet, der skaber sådan ligesom lidt rum. Det er ikke fordi, det giver så meget lag, men det giver alligevel en fornemmelse af rum. Så følg med herinde. Vi kommer til at lave flere videoer, hvor vi viser, hvordan vi gør, når vi sår. Tak fordi du kiggede med.